Ja, ja. Skal jeg være der? Så går vi ned af første færge her. Der er en godt gang røvskæg der rundt om der. Der er fange jordtrillerne og alt det der. Aulers bagbrætte gemmer sig derinde. Går vi herover. Nej, Dødens Hjørne, som er blevet lidt bedre. Så gutter, så er vi på vej ned af i dalen her. Det nye japanske træ der, som vi ikke kan spille op af. Koster det hvide øjne. En masse blomster her. Og så kommer andet slaget flyvende her. Og en stor landingsplads her. Ej, for sag, kom ind. Små fangeture. Hvem fanden er den idiot, der lavede dem? Skal have en røvfuld. En til. Tur. Og greenen er klippet så kort den nu kan blive. Der bor mange ting nede i den green. Det er svært helt at forstand at få puttet den i på en.